Jeg tror, du skal passe på, at du ikke bliver kørt ned. Det vil være lidt sørgeligt egentlig. Jeg tror, jeg har lavet album af samme grund som... Man altid har lavet album, fordi man ikke kan lade være. Altså, jeg har altid syntes, det var spændende at skabe sådan et helt støbt projekt, et univers, et eller andet, man kan dykke ind i, hvor du også kan sige noget, der ikke nødvendigvis skal formateres til at være en radiosingle eller sådan nogle ting. Ikke? Så det er det, der tænder mig ved at lave musik. Det er at skabe noget mere end bare de der 3 minutter og 10 sekunder, der lige passer ind i formatet. Ekkokammer er selvfølgelig, fordi der er et nummer på pladen, der hedder Ekkokammer. Men fordi jeg synes, det er en god betegnelse for, hvad fanden det er. Det meste af pladen handler om, at vi alle sammen går rundt i de her små bobler. Og tematisk er det jo en meget holdningsbåret plade, som i virkeligheden tager hul på nogle af de her bobler, ikke? Af det her ekkokammer. Men jeg synes, at alting er betonet, at vi alle sammen bor i ekkokammer og går rundt i ekkokammer og sådan noget. Jeg tror, udfordringen med det her album er, at jeg altid, nogle gange også ufrivilligt, er endt med nogle dogmer. Men for at skabe en helhed og en lyd, der står for sig selv, så ender man automatisk med at sige, at det er det her, det skal handle om, eller det er sådan her, det skal lyde, eller det her må ikke længere være med. Og den her plade har egentlig på det plan handlet mest om at lave noget, der var tidsløst. Og derfor har vi brugt mange analoge instrumenter, og jeg har forsøgt at lade teksterne skrive sig selv. Så når jeg har haft noget, der rimede, så i stedet for at skynde mig at skrive det færdigt, så har jeg ligesom ladet det stå åbent, indtil det sagde sig selv. Men det har gjort, at det at gøre det færdigt, og samle det hele, og få det hele til at lyde, som det skal, det er lidt uvant for mig, fordi jeg plejer at få et beat fra en eller anden, der reelt set har siddet og produceret det hele. Ikke? Jeg tror, som artist er et rigtig behageligt sted for mig selv, men jeg synes, jeg har fundet ud af, hvad det er, jeg gerne vil dyrke. Og det er egentlig et stykke tid siden, jeg begyndte på det, men på den her plade, der er det ligesom det, der har skabt præmissen. Og det er hele det kreative, og hele det at skabe noget, og i virkeligheden se det som enkeltstående, i stedet for at have for øje, at det skal kunne noget andet. Lave det, fordi jeg ikke kan lade være med at lave det, og så se, om der er nogen, der kan spejle sig i det. Og det er jo egentlig et meget behageligt sted at være. Man kan sige, når man har været i gang så længe, så skulle man gerne have eksponeret sig selv så bredt, at man aldrig får et førstehåndsindtryk igen. Så det er ikke nødvendigvis negativt, men det er sådan noget, folk de falder og slår sig på, når de så prøver at få sådan et. Og det er jeg egentlig ikke interesseret i. Jeg er mere interesseret i at fortsætte samtalen, så at sige, med dem, der allerede lyttet til det. I stedet for at prøve at genskabe noget, som i virkeligheden hører til, når man er nogen af 20. Ikke? Jamen, jeg har altid syntes, at musik skal fungere på flere planer. Altså det er multifacet på en eller anden måde. Jeg er pisseglad for den gode melodi, som jo nogen jo bruger bare til at cykle på arbejde til. Så skulle det gerne være et lag af noget, der er værd at beskæftige sig med for mig. Så der kommer et eller andet, hvor folk kan være enige eller uenige. Og så er der det for mig med musik, at hvis ikke du personligt er investeret i det, men bare peger fingre, så bliver det uinteressant. Så der er også en form for, hvad kalder man det? Ikke en selvisindesættelse, men man ligesom blotter sig selv en smule. Måske på en overdrevet grim måde. Og lidt står på mål for, at det er interessant at beskæftige sig med. Så jeg tror, at der er nogen, der ser mig som artist, som om, at jeg er mandschauvinist og dum svin og sådan nogle ting. Men i virkeligheden, så vil det, jeg gerne sige, ikke virke, uden jeg selv tog ejerskab på den del af det, jeg så også er. Så jeg tror, det kommer helt an på, hvordan du bruger musikken. Hvis du gerne vil have noget at nynne med på, så skulle der gerne være nogle passager. Hvis der er noget, du gerne vil dykke ned i, er der i hvert fald noget. Og hvis du bare skal have bekræftet dine fordomme, så er det der også. Mit mål med musik er egentlig meget simpelt, at succesparametrene for mig er, at folk kan huske det. Altså, jeg vil egentlig skide på, om folk får det som en yndlingssang, eller det bliver årets ørehænger og sådan nogle ting. Men jeg vil godt lave noget, hvor du behøver at høre det en gang, og hvis du så hører det 2 år senere, så tænker du, nå ja, det var den der. Altså, genkendeligheden eller det at have lavet noget, der er vigtigt nok til, at selv hvis det ikke er lige dig, så noget du kan vende tilbage til, eller har en holdning eller en mening om. Uanset om den så er lidt lille, ikke? Men det er blevet succeskriterien. Jeg vil hellere lave noget, der på lang sigt
er noget værd for folk, end et eller andet, der lige spiller ind i et tidsånd og sådan nogle ting. Det lyder meget arrogant i virkeligheden. Jeg vil godt lave sådan noget, der altid fungerer. Ja. Men det er jo håbet, altså. Man kan sige, det er sådan en ungdommelig ting i musik at skulle være den, der tegner et samtidsbillede. Det er jo ikke Sort Sol, der tegner samtidsbilledet af nu 2019, selvom de ved Gud laver fantastisk musik. Men det er jo en ungdommelig ting. Det handler om generation og sådan noget, ikke? Og for mig så er det et spørgsmål om at prøve at lave et samtidsbillede for min generation af nu 2019. Og det er jo så ikke noget, der ligger lige til højre benet. Der er en opskrift på, kan man sige, ikke? Så man må bare give det et skud, og så se, om det virker. Hvis jeg skulle sige én ting til folk, før de hører pladen, eller sætte en præmis, så skulle det være, jeg håber, du har 40 minutter. Det der med lige at høre den i forbifarten, det kan give noget på et plan forhåbentlig, men i virkeligheden så ønsker jeg jo at lave et eller andet, hvor hvis du har lyst og tid til fordybelse, så det mest spændende lag af musikken, det ligger alligevel dernede. Så jeg håber, folk har sådan en søndag, hvor de har det rigtig dårligt. Sætter de den der på, så tænker jeg vidste, det var noget lort, jeg vidste. Det er lidt forhåbning.